Peter, nu har vi uddannet flere hold i neuroaffektiv ledelse. Hvad er det, der gør, at du har lyst til at fortsætte? Altså, det er to ting for mig, ikke også? Den ene er, at jeg synes, det er fantastisk at se alle de her mennesker, vi arbejder med, hvordan de flytter sig. Og det andet er, at jeg synes, at vi har en fest. Ja. Det synes jeg, det er de to ting. Og det altså, har jeg lyst til at koble op på, det der. Så man tænker, sidder måske og tænker noget en fest. Hvad har de gang i? Men altså, med fest vil jeg tro, du mener, at det vi jo er meget optaget af her, er jo at virkelig omsætte teori i praksis og sende nogle ledere ud af døren, som oplever, at deres lederskab regulært set har bevæget sig, og at det har forandret sig. Og så vi er rigtig meget optaget af at træne, og vi er rigtig meget optaget af, at, og det lyder måske lidt pudsigt, det her med at opleve på en måde at opdage teorien indefra, eller opdage, hvad det autonome nervesystem, som er en del af det neuroaffektive, eller det limbiske system, det følelsesmæssige, hvordan det faktisk mærkes i mig. Kan man ikke sige det sådan? Præcis. Ja? Og jeg synes, festen ligger lige præcis i det, du beskriver. Ikke? Ja. Og den anden del af festen er jo, at vi to udvikler vores samarbejde hele tiden omkring måden, vi er i stand til at gøre det her levende. Ja. Ikke? Og det er det, vi kan se, at vi bliver bedre og bedre til at gøre det levende på en måde, så folk kan tage det ind i deres ledelseskerning med det samme. Og det at opleve, hvordan mennesker går fra kurset allerede efter nogle moduler, og så begynder de at kunne gøre noget andet i forhold til deres medarbejdere, der virker. Ja, det er jo en kæmpe, kæmpe glæde. Det er en glæde. Ja. Det er en glæde. Det er en stor glæde. Ja. Og så har jeg et spørgsmål til dig, Elise. Ja. Elise, nu ved jeg jo, at du har en fortid i organisationer, hvor du har arbejdet som leder på mange forskellige niveauer. Ja. Og det, jeg vil spørge dig om, hvad er det, der gør, at du er blevet begejstret lige præcis for den her neuroaffektive ledelsesforståelse med den erfaring, du har? Det er et godt spørgsmål. Ja, det er det. Ja, altså jeg tror, det er første gang, altså jeg har jo gennemført, både gået på mange lederuddannelser og været med til at scenesætte mange lederuddannelser og drive mange lederuddannelser, så det første gang, jeg virkelig har en oplevelse af et bud på, hvad der sker inde i os mennesker. Så på den måde både hvad der sker inde i mig som leder, og hvordan jeg kan bruge mine ressourcer og forvalte mig selv, og selvfølgelig også hvad der sker inde i medarbejderne. Og det synes jeg giver et helt andet handlerum for lederen. Altså jeg synes, jeg ved det ikke, jeg har en oplevelse af, at det har revolutioneret mit kort over verden, min forståelse af mennesker. Og jeg synes, at det kort over verden skal enhver leder have, fordi det er med til at, altså det er sådan en solid platform at stå på i lederskabet. Både at kunne forstå, hvad er der sker inde i mig, og hvordan støtter jeg mig selv til at blive den bedste version af mig selv, og bringe mig selv i spil. Mm-hmm. Autentisk naturligvis, men også hvorfor agerer medarbejderne, som man gør. Så. Ja. Ja, det giver meget mening. Ja. Ja. Nogle ting, du tænker om det? Ikke lige nu, jeg synes, du sagde det fint. Ja, og jeg ved jo, at du er optaget af, altså noget af det, vi har arbejdet med i neuroaffektiv, er jo en del af det neuroaffektive, eller en del af hjernen, er jo det limbiske system, det limbiske kompas, vores følelsesmæssige hjerne, og jeg ved jo, at du er rigtig optaget af kontakt. Ja. Så hvorfor skal en leder være optaget af kontakt? Ja, og det skal en leder, fordi at det vi kan se, når vi arbejder med personalledelser, det er, at det relationelle aspekt spiller så stor en rolle. Yeah. Ikke også? Yeah. Det har vi jo godt vidst, når vi arbejder med behandling og alle de der ting, men det vi kan se nu med den måde, at vi, den her nye hjerneforskning viser, det er, at forandring, at den bedste forandring og den hurtigste forandring af mennesker, den sker i kontakt med andre mennesker. Og det vil sige, at hvis vi oplever kontakt som noget, der er meningsfuldt og positivt og har betydning for os, så stiger vores selvværd og vores motivation for at lave forandring. Yes. Og det, synes jeg, har været det mindblowing ved det her, det er jo, at man kan bevise det rent videnskabeligt nu. At det er simpelthen det, udviklingspsykologien viser, det er, at det er den måde, vi flytter os på. Og det gælder som voksne, og det gælder som børn. Og det gælder sågar også for ledere. Og det gælder sågar for ledere. Og i organisationsverdenen, hvor vi jo ellers har tendens til at tænke, at det kun er de frontale lapperne og vores tænkning og analytiske sans, der gælder. Og det er jo lige præcis det. Jeg har været til konferencer også og mødt ledere rundt omkring og konsulenter, og noget af det, som jo går igen, det er, at vi er i et paradigme eller en tid, hvor mange ledere er så usikre på, helt hvordan skal jeg gribe det an, fordi alting er så meget i forandring. Og det vil sige, det er jo meget spildt i den offentlige sektor, alle de offentlige ledere. Selvfølgelig også den private, men i den offentlige sektor hører vi jo om organisations
omvæltning på organisationsomvæltning. Altså man trækker ikke vejret imellem hver strukturel udviklingsproces. Og det, det efterlader, oplever jeg, det er den enkelte leder med til sidst en kæmpe usikkerhed på. Også hvordan den skal vi komme til, hvad er vores kerneopgave, og hvordan skal vi lave vores kerneopgave, og hvordan skal vi få medarbejderne til at gå den vej, vi gerne vil have. Ja, og vi hører jo om meningstab og udbrændthed, og altså vi ved jo alle sammen, at hvis vi får en engageret medarbejder på arbejde, altså en, som føler mening, en, som har engagement, en, som ved, kender sin opgave, så er udbyttet af medarbejderens indsats jo meget, meget større. Det gælder jo selvfølgelig også lederen. Ja. Så. Og jeg tænker også i relation til det her med kontakt, at jeg plejer sådan at sige, og det ved du jo, jeg plejer at sige, at det at skabe tillid, det er på en måde, det man kunne kalde på sådan 007-agtigt, kalde license to lead. Ikke? Ja. Altså hele fundamentet for overhovedet at kunne bevæge mennesker og motivere mennesker og skabe følgeskab, det er, at der er sådan et fundament af tillid i relationen mellem leder og medarbejder, eller medarbejderne. Og der kan vi jo flette så mange andre ting. Det kan vi også. Men det, der er det nye i det her, det er, at vi kan fortælle noget om, hvordan man skaber tillid. Ja. Og det er jo det, vi ved faktisk nu helt videnskabeligt noget om, hvordan skaber vi tillid mellem ledere og medarbejdere. Og vi ved, hvordan de trænerne, så de ledere, der går fra uddannelsen, de simpelthen bare blevet bedre til at skabe tillid. Ja. Det er jo det, vi ved. Jeg har et spørgsmål mere til dig, Lise. Nej, hvor dejligt. Det er meget spændende. Nu er vi i gang. Og det, jeg vil spørge dig om, det er... nu har du jo... du har jo undervist og coachet ledere. Hvad er det, du oplever ved det neoaffektive, som flytter mest for dem? Fordi du sidder jo med folk flere gange om ugen og i alle mulige organisationer. Ja. Og du underviser ledere både sammen med mig, men også i mange andre sammenhænge. Ja. Og hvad er det et neoaffektivt beslutning? Det er måske et stort spørgsmål. Men... Ja, men jeg kan godt prøve at stille det. Ja. Og der er sådan nogle... dels er der jo det her med at få det her landkort over mennesket, ikke? Som på en måde kan understøtte, at vi forstår, hvad det er, der sker imellem os. Men hvis vi så går ind i det her landkort og kigger lidt mere konkret på det, Så vi arbejder jo i det neuroaffektive med det, vi kalder den træne hjerne, den sansende hjerne, den følende hjerne og den tænkende hjerne. Og nu er det faktisk sådan, og det er lidt sjovt at vide, at 80% af alle impulser, der er i spil i os selv og mellem mennesker, kommer nedefra, altså fra sanseniveauet. Og kun 20% kommer, så den starter sådan set med en tanke. Så, og det sker altså også på arbejdspladsen, så man gør på en måde klogt i også at vide lidt om, det her, der kommer nedefra, og arbejde med at omsætte til ressourcer, og ikke bare til noget, der forstyrrer. Nå, så hvis vi kigger sådan ind i de her lidt lavere liggende, eller nogle af de dele af hjernen, der forgrener sig langt ud i kroppen, og starter med den sansende hjerne, så handler den blandt andet om vores evne til at kunne stå i ubehag. Ligesom at tolerere at stå i ubehag. Og egentlig sige, at undervise ledere, eller som ledere forstå, vigtigheden af, at jeg træner min evne til at stå i ubehag og støtte mig selv til at kunne stå i ubehag, er sindssygt vigtigt. Og det er det fordi... Ja, hvorfor er det så vigtigt? Ja, fordi... Altså i virkeligheden kunne man jo sige det sådan lidt populistisk eller hurtigt, at der, hvor der er ubehag i en arbejdssituation, der er altid kaldt på ledelse. Der, hvor der er konflikt, der, hvor der er motivationstab, der, hvor der er medarbejdere, der er ved at gå ned med stress, der, hvor der er samarbejdsvanskeligheder, der, hvor medarbejderne ikke ved, kender opgaven eller ved, hvilken vej vi skal, kalder det i virkeligheden på, at lederen træder frem og træder i karakter, som vi kalder det. Så hvis lederen ikke gør det, hvad sker der så? Ja, altså så kan man jo sige, så kan noget af det her stress eller uro jo bare sætte sig og forplante sig til demotivation, til stress, der kan brede sig, til samarbejdsvanskeligheder, der bliver større, til en oplevelse af det, vi rigtig ofte hører om, nemlig ledelsesvigt. At jeg på en måde mangler som medarbejder, at der er en leder, der tager ansvaret på sig, tager hånd om situationen og viser vejen, som jo noget af det, ledelse handler om. Så det er også det forudsætning for det, du siger, det, eller det, der kommer ud af det, det er, at man tager fat i alle de svære ting. Ja, lige præcis. Det, man ellers kan have en tendens til at gå væk. Og som man på en måde ikke tager fat i, eller man kommer til at kunne undgå, hvis ikke man er opmærksom på, hvad det er, der sker i kroppen. Så når vi arbejder med det neuroaffektive, og det skal man jo være indstillet på, så er vi nødt til at arbejde med at afkalke kanalerne mellem hovedet og krop, sådan, så vi bruger jo vores følelser og vores sanser meget mere, end man klassisk gør, når vi taler om arbejdsliv og
traditionel ledelsestænkning. Og når vi gør det, så gør vi det jo fordi, ikke fordi vi skal være følefremser her, nej, men fordi vi kan se, at når vi får et sprog for det, så har vi mulighed for at skabe forandring igen. Fordi hvis ikke vi har et sprog for det, så er det tit, det ligger sig som forhindringer, gør, der bliver modstand, der bliver træhed, der bliver energi, der bliver resignation i en organisation, ikke præcis, også? Og alle de ting, vi kan se. Ikke? Ja, altså i virkeligheden kunne man jo sige det kort og sige, at det øger simpelthen ledelseseffektiviteten at invitere de her 80% med. Ikke? Ja. Altså, og kunst, og det, der er jo specielt ved det her, det er, at vi har jo, når du siger, at vi har en struktur omkring det, så har vi jo en meget præcis struktur omkring at kunne beskrive, hvordan det ser ud i de her forskellige tre hjerner, som er det, der er det helt unikke, synes jeg, med det her. Ja, og med et fint ord kalder vi det kompasser. Ja, og endda er det sådan, at deltagerne får lejlighed til faktisk at tegne deres, forstå deres egen hjerne og tegne deres egne tre kompasser eller egne tre hjerner op og forstå, hvor har jeg ressourcer, hvor har jeg brug for at udvikle mig. Så det giver jo, altså det understøtter udviklingen af en af de ting, vi har fokus på, nemlig det personlige lederskab. Min evne til at bruge mine ressourcer optimalt og bringe mig selv i spil i forhold til medarbejdere. Så jeg kan lede medarbejdere og grupper ud fra mine ressourcer. Fuldstændig. Ikke? Fuldstændig. Det lyder skide godt, synes jeg. Det synes jeg også, det gør. Hvor kan man melde sig til? Men ikke kommer det i kursus. Jeg er sikker på, at der sidder en leder og forhåbentlig flere ledere derude på den anden side og tænker, hvad får jeg ud af det? Så hvis du sådan skulle prøve sådan på bedste vis og lidt kortfattet at sige, hvad får han eller hun ud af at deltage i en effektiv ledelse? Altså hvis vi skal svare på de spørgsmål, så på en måde det nemmeste, det er at begynde at kigge på dem, som har taget uddannelse. Ja. Ikke også? Og nogle af dem har vi jo stadigvæk kontakt med, og på den ene eller den anden måde, nogle kommer i coachingforløb eller andet, og nogle har vi bare fulgt og har lidt kontakt med. Og jeg synes, det jeg kan høre kommer igen, det er jo, at mange af dem oplever, at de bliver meget bedre til at arbejde med de relationer, de har til deres medarbejdere, og meget bedre til meget hurtigt at skabe gode relationer, som er tillidsfulde. Ja, og endda også til kolleger og chef. Så det gælder jo på noget relationsarbejde hele vejen rundt. Og det, som de oplever kommer ud af det, det er jo, at medarbejderne begynder at turde tage mere ansvar, og de begynder at være mere motiverede, de har mere lyst til at tage ansvar. Og det vil sige, at det skaber god energi. Simpelthen, det er det, jeg hører. Og det styrker opgavefokus. Ja. Altså, så en ting er jo, at det bliver rarere at gå på arbejde, og der er et andet fundament af tillid, men vi arbejder jo også rigtig meget med at styrke lederens evne til at træde frem, træde karakter med en sund personlig autoritet, og på en måde være mere tydelig omkring opgaveløsningen. Ja. Fordi vi ved, at også det skaber en form for tryghed og et syn for, hvilken vej vi bevæger os. Og det er jo med til at gøre medarbejderne mere selvhjulpne. Det er det. Så det, man kan sige her, det er jo, at det er så fokuseret på opgaveløsningen. Mm. Der er ikke noget hippie over det, men gennem personlig udvikling i forhold til den faglige opgave, så sker der noget med menneskets motivation. Så de bliver simpelthen dygtigere, og de bliver bedre til at løse deres opgaver. Og så er det, altså den der kombination af at arbejde med at se og møde sig selv og forstå sig selv dybere, og i samme moment udvikle sin forståelse for andre mennesker, og også det her med sin empati, det er jo meningsfuldt og givende arbejde, og det er jo også den feedback, vi får fra andre, der har deltaget på uddannelsen, at det giver energi og ny lyst til ledelse. Ja, fordi man også oplever, at man selv kan være i livet på en anden måde, og arbejdslivet på en anden måde. Lige præcis. Ja, så på den måde, så er der ikke andet end at sige, at det er tid til at gå ind på www.neuroeffektivledelse.dk og læse, hvornår vi kører næste hold. Vi kører et hold om året, starter typisk i efteråret, og I er altid velkommen til at ringe eller skrive til os, hvis der er spørgsmål. Ja.